I dag er det første dag på projektugen. Ja, og vi skal i dag lytte til klassisk musik. Og der vil være lidt filmmusik ind over det. Der vil være meget Mozart og Vivaldi. Og så vil vi ellers bare køre der og se om vores okay humør lige nu. Ja. Om det bliver bedre, eller om det bliver værre, eller om vi bliver trætte, eller hyper. We don't know, men vi er open-minded. Vi er færdige med første dag, eller hvad? Eller næsten. Vi skal lige lægge den her ind, og så redigere den. Men vi er stort set færdige nu. Ja, vi er stort set færdige, og det er første dag. Og vi har hørt klassisk musik. Hele dagen. Ja, vi er for eksempel mit memory card så fast i Kristines computer. Ja, men jeg tror på en eller anden måde, at musikken gik ligesom ind og var sådan lidt... Ja, vi har faktisk lavet en hel masse produkter. Ja, det har vi faktisk. Vi har fået redigeret første dag af filmen. Hvilket tog faktisk helvedes lang tid. Ja. Bare så I ved det tog helvedes lang tid. Det kan godt være, at den ligner lort. Men der har jeg lagt meget hjerte i.